Hej vloggen. Så jeg lovede jer, at når jeg kommer fra Spanien, vil jeg lave en haul, Spanien haul eller sådan. Og da jeg kom hjem her i går aftes, tænkte jeg, så ville jeg lave en i dag. Jeg kan jo starte med at sige, at det har været en rigtig, rigtig god tur. Det har sådan været en studietur, så jeg har været sammen med min klasse, og det har været rigtig hyggeligt. Og så lørdag havde vi sådan en shoppingdag, hvor jeg faktisk har fået købt de fleste af mine ting. Hvad er det så mere? Jo, og så selvfølgelig vil jeg begynde stille og roligt. Jeg har ikke fået optaget så meget til en videodagbog, men jeg har fået optaget nogle steder, hvor vi har været. Jeg kun har 2 videoer eller sådan noget. Og så vil jeg sætte dem sammen med nogle billeder, og så få lavet sådan en video med det, så jeg stadigvæk får lov at se lidt fra min tur her på YouTube, hvis der ikke følger min vlog. Men vi kan jo starte med at lægge stille og roligt ud med, hvad jeg har fået købt. Det første, det er fra en butik, der hedder Kigge, som lå i Lukkeren, og den var faktisk rigtig fed. Det var sådan en make-up butik, og den havde det hele. Altså, og så var det helt vildt billigt. Jeg købte 3 ting derinde. Jeg købte den her eyeliner. Det er sådan grå-agtig farve. Jeg kunne købe sort, men der var også lilla til 1 euro, så det er 7,5, hvilket faktisk er ret billigt i forhold til herhjemme. Købte jeg 2 negler, og den ene, den er her. Det er sådan, jeg på. Den ved jeg ikke. Og så har jeg også en lilla, men den har jeg, det var en gave til min søster, så den har hun nu. Så var jeg inde i sådan en smykkeforretning her, hvor jeg fik købt for øreringe, som jeg synes var helt vildt søde. Og dem havde jeg kun givet 3 euro for. Og nejlakkerne har jeg tjekket. Jeg tror, jeg givet 3 euro for den her også, og den anden gav jeg 1,50 euro for. Så var vi på stranden lørdag, og så var der sådan nogle strandsælgere og sådan noget. Jeg ved godt, de ikke er ægte, det med at vise nu, men jeg synes bare, de var fede, og lyden var helt vildt god. De her beats, tror jeg, den der, som er helt vildt fede. Og musikken er bare helt fantastisk. Nu gav jeg 20 euro for, hvilket selvfølgelig er billigere, end du kan få dem herhjemme til. Og tænker altså, det sidste dag, jeg skal ikke bruge penge til så meget andet. Så var jeg i en butik, som jeg faktisk ikke kan udtale navnet på, men der hedder det her Stradivarius, eller sådan noget lignende. Noget med noget, og det så helt vildt fedt ud, så vi var med mine på folkedagen. Og der købte jeg sådan en her, hvilket utroligt godt kan anbefales. Det er sådan en medium. Jeg tror, de fleste skal have en medium, fordi den skal strækkes, og den skrumper i vask. Det er sådan en, du sætter på her. Du kan tage den på uden på bikini og BH og sådan noget. Du kan også bare tage den på uden BH på og sådan noget. Så bare den der på, den er rigtig fed. Hvad købte jeg mere der? Jo, så købte jeg den her, jeg har på her. Vesten. Som var rigtig fed. Og den gav jeg 30 euro for. Kan ikke lige vide, hvor meget det er dansk. Og så tror jeg, at den her, det næste, jeg skal vise, er fra en butik, der hedder Oysho. Ja. Der kan se et par sokker. Det var kun fordi de var så nuttede. Jeg købte. Dem gav jeg 4 euro for. Jeg tænkte, de var gode til vinter. Og så en af dagen, der skulle vi med sådan en bus videre til, vi skulle vist til Alhama, til Granada. Eller, ja, jeg tror det var det, vi skulle til der. Og der sad vi på busstationen og ventede. Og så var der sådan nogle butikker, så vi gik og shoppede lidt. Og så vi købte sådan 2 af dem her. Og halsklæder. Som jeg er helt vild med. Jeg har den ene på her selv. Den er bare en hvid kant. Så var vi på markedet fredag, hvor der var sådan en masse forskellige, og så fandt vi sådan et sted, hvor der var det var sådan en bunke med tøj til 3 euro stykket, så jeg købte 3 ting for 9 euro i alt, og så købte jeg sådan en nederdel her.
som kan bruges som højttaler og som ikke er højttaler. Så den var jeg faktisk rigtig vild med. Og så købte jeg sådan en trøje her, hvor der står Love the Lonely. Det er sådan en helt hvid en. Den gav jeg også 3 € for. Og så købte jeg sådan en kjole her, som skal det bindes sådan her. Så det ser sådan ud, og så ser den der sådan. Den er også helt vildt pæn, når du får den på. Og så var jeg på stranden herinde. Skal se, om jeg kan finde dem. Ja, det blev lige der. Så jeg var på stranden en dag. Og min bedste ven, han havde givet mig en fødselsdagsgave nu, så han sagde, at jeg faktisk han ville købe macarons dernede til mig med. Og vi fandt også nogen, men vi nåede aldrig rigtig ind i butikken, inden vi skulle videre derfra. Så da vi sad ved stranden, var der sådan en strandsælger igen, og så fik jeg for 10 €, så kunne jeg vælge. Så jeg vandt et par falske Ray-Ban, som med det der flag der. Så de er helt vildt fede. Det er måske ikke de pæneste, når man har dem på, men jeg synes bare, de var utrolig fede. Og så 5 forskellige, og så nogle armbånd her. Jeg har nogle blå her med sommerfugl. Og et gult her. Med blomster. Og et pink her med blomster. Og et hvidt med blomster. Og et lille med blomster. Og jeg købte især pangfarver, som det her to. Fordi at når man sådan har været i sol, så får det en til at se brun ud. Altså ellers er jeg jo bare sådan hygge mig noget. Men ja, der vil komme en video dagbog, hvor der er nogle af de videoer, jeg har fået optaget, og hvor der er billeder, som I lige sådan her på Facebook kan se, hvad jeg egentlig har gået, eller YouTube kan se, hvad jeg egentlig har gået og lavet til nu. Og ellers så kan I følge min blog, som jeg også vil blive linket nede i bunden, delifeofbettine.bloggerslide.dk, og min Facebook-side, Christina_bloggerslide_, som også vil blive linket nede. Jeg vil rigtig gerne linke tingene til jer, altså sådan, hvor jeg købte dem, om I kan finde dem online. Men som det her beat, som mine solbriller og sådan nogle ting, det er strandsælger. Så købte jeg faktisk noget sådan her. Købte jeg i lufthavnen. Sådan en pude, nakkepude. Den hedder Carla, jeg døbte min veninde, hende holdt sådan helt. Det er vildt dejligt, så det er jeg glad for. Hvis I ikke ved det, så har jeg en obsession med køer, så det er sådan lidt. Men hvis jeg kan finde tingene, så skal jeg nok prøve at linke dem. Men her, i hvert fald de der øreringe med flaskerne, jeg købte, dem kan I finde online. Tror jeg i hvert fald, men i hvert fald kan I se deres hjemmeside og Facebook-side, som hedder det, der står der. Nu kan I se her. Så det var bare sådan lige, hvad jeg havde købt i Spanien og sådan noget. Så tak fordi I så med. Subscribe, hvis I gerne vil se flere videoer. Kommenter hvad du synes. Kommenter med videoforslag og så videre. Hej hej.